Lyt til min stemme. Du går dybere og dybere ind i dit sind. Fortæl mig, hvor du er. Jeg er på en sti. Midt ude i vandet. Godt. Gå nu ned ad stien. Hvad ser du? Vores første date. Hvad tænker du på? Om det ville være for tidligt at kysse dig. Vil det ikke. Godt eller dårligt minde? Godt. Kan du se andet? Prøv at lukke øjnene. Hvad kan du se? Vores årsdag. Er det et godt eller dårligt minde? Godt. Nora, hvad ser du? Hej, Asger. Hej. Nu er jeg virkelig, virkelig ked af det. Jeg kan ikke mere. Som er ubearbejdet, som er ude af kontrol. Noah? Du forlod mig. Du forlod mig bare. Jeg er her stadig. Måske er jeg ikke så mere, men minderne er der. Skal bearbejde, så de ikke skader. Når de er i kontrol, så kan man acceptere dem og komme videre.